fra... Ja. Jamen nu er det. Ah, det er stærkt. Flot drenge. Kom, Niklas. Flot. Hvad er det? Der er ude derovre. Frederik ned på mål. Så bare ind med den, G.I. Stærk. Ja, det er flot. Fra på. Mikkel og Niklas. Stærk spille. Og bare pres, pres, pres. Hey, dommer, du skal ind ud. Dommer.
Drenge, kom nu, svæl! Og bræk det ud, når du vil! Der er straffeløb! Jeg vil ikke have nogen mål, nej. Stærk! Jamen, jeg ved ikke, hvorfor det egentlig er på straffe. Det giver ikke nogen mening. Der skal vel bare være frisparket. Nå, men de var overstreget alle sammen. Nå, men jeg tror ikke, der er straffe. Det tror jeg ikke. Det tror jeg er forkert. Men, ja. De var nede for at skrive alle sammen. Så. Og det gik lang tid før dommeren han opdagede det, så de andre måtte gøre opmærksom på det. Ja, det er stærkt. Bare pres på! Stærk! Kom igen. Og pres på! Og så benløs, at vi godt nå en mere. Og pres på benløse. Kom, G. 5 sekunder. Det er stærk. Vi plejer også at vinde, så... Men jeg tror, vi er lidt nærmere niveau, end vi plejer.